Vi er nået til Sevilla, der med sine ca. 700.000 indbyggere er hovedstaden i både Andalusien, men også provinsen Sevilla. Byen blev grundlagt af romerne på Guadalquivir, flodens bredder, for snart 2.200 år siden, og har igennem tiden, ligesom så mange andre af de andalusiske byer, været underlagt både maurisk og kristen styre. I dag er det en levende og moderne by, hvor du igen fornemmer den afslappede spanske livsstil. Ahora mismo nos encontramos en el corazón de la ciudad, una de las partes que nunca se pueden perder. Este es la Plaza del Triunfo. Delante nuestra se encuentra el Palacio del Alcázar, que es uno de los monumentos más interesantes de nuestra ciudad porque va a recordarnos muchas partes de la historia, no solo de Sevilla, sino de toda España. Hay que visitar el Alcázar, se lo recomiendo. Y del otro lado está la Catedral de Sevilla, actualmente una catedral visitada diariamente por muchísimos fieles y muchas personas que por su estilo arquitectónico, siendo después de San Pedro en Roma y San Pablo en Londres, la tercera catedral en tamaño. Den storslåede plads, Plaza de España, ligger ved siden af en af byens grønne åndehuller. Hele området med Maria Luisa Park og Plaza de España blev grundlagt i 1928 som en del af projektet bag verdensudstillingen i 1929. Pavillonbygninger, der er en blanding af 1920'ernes Art Deco-stil og Neo-Mudéjar, som er en moderne version af den mauriske stil, går i en stor halvcirkel rundt om selve pladsen, der er gennemskåret af en kanal, som krydses via 4 broer. De mange provinsalkover i pavillonbygningerne med de smukke mosaikker symboliserer hver især en af de spanske provinser og er en populær baggrund på mange turistfotos. På alle tænkelige måder, så må man sige, at den spanske plads her i Sevilla er et arkitektonisk mesterværk. Det sætter unægteligt tingene lidt i perspektiv, at når vi tager ud i verden i dag og bygger de her pavilloner, hvor vi skal præsentere for eksempel Danmark, så er alt det her bygget for at præsentere Spanien. Og det betyder også, at der er de her fajancebåse, en fra hver region i hele Spanien. Så du kan altså gå rundt her og ligesom lade dig inspirere af og se, om der er et sted, du måske skal besøge næste gang. Jeg har lige fundet Alicante. Det kunne godt være noget. Den gamle bydel i Sevilla er med sine ca. 4 kvadratkilometer den tredje største af sin slags i Europa, og her finder du blandt andet 3 forskellige steder, der er på UNESCO's verdensarvliste. Det er Alcázar Paladskomplekset, der er det ældste kongelige palads, der stadig er i brug i Europa. Det er byens smukke katedral, hvis tårn La Giralda først blev opført som en minaret og sidenhen ombygget til klokketårn. La Giralda er også Sevillas vartegn. Men hvis du ikke har så meget tid til at se Sevilla, så har Berta et rigtig godt råd til, hvad du absolut skal se. Bueno, de las 3 cosas, repito, Real Alcázar, pasear por el casco histórico y por la antigua judería de Sevilla, que está anexa a lo que es el Alcázar, y por último visitar la catedral, siempre teniendo mucho cuidado con el tema de los horarios, porque actualmente dentro de la catedral se ofician misas y hay que tener muy pendiente las horas de misa con las horas de visita cultural. Yo creo que eso es una parte fundamental de la visita de la ciudad de Sevilla. Y si tienen tiempo, por favor, acérquense al río Guadalquivir, que es el protagonista de nuestra historia, y si pueden cruzar al otro lado, visiten el barrio de Triana, un barrio muy bonito. Creo que en un día pues, puede ser una buena presentación de la ciudad de Sevilla. Du kan sagtens bruge flere dage i en by som Sevilla, som har så utrolig meget at byde på. Og en ting, det er alt det, du kan opleve her i byen om dagen. Noget helt andet, det er om aftenen. Sevilla om aftenen er en helt anden sag. I den gamle by kan du opleve flamingo, eller bare nyde et glas vin ved flodens bredder, i øvrigt et skønt sted og se solnedgang, eller bare nyde Sevilla badet i aftenlys. Det er en oplevelse i sig selv.